Hvorfor skal jeg have sådan en kæmpe en? Jeg spiser kornene, mand. Ej, så smider du halvdelen. Tag den nu. Ej, for det er sgu da ikke en helt chili, det der. Det er et hjørne. Ja, okay. Det her, det er en biologia på 1,2 millioner Scoville units. Dem smører man på biporte på Indien for at holde elefanterne ude. Okay, 1, 2, 3. Okay, det er allerede stærkt. Skal jeg bare slutte, eller hvad? Ej, tyk det. Og hvad så? Og hvad så, det er allerede stærkt? Skal jeg slutte? Du må ikke drikke vand. Hvad er det her for noget, du har? Hvad er det for noget, du har dyrket? Jeg er jo ikke sikker, hvad det er, du har dyrket. Hvor kan det være, jeg har dyrket? Ja, Hvad er det, du har dyrket her? Hvad er det her for noget, det er en bil? en biologia. Hvad er det? En chili fra Indien. Hvad er det for din chili? Det er 1,2 millioner Scoville units. Hvad? Sig nu noget om det. Jeg kan ikke sige noget med at sige. Det er stærk. Er det stærk for dig? Står du bare og spiser pølse, eller hvad? Du spiser halv spejlpølse. Det er godt, det er Jeg kan ikke med neutralisere det. ikke noget. Det hjælper også ikke på væggen. Det er jo vanvittigt, Jacob. Er det her den verdens stærkeste chili? Okay, nu begynder mine øjne at græde. Nu prøver jeg at se mine øjne mere røde. Ej, nu begynder jeg at savle. Det er klart. Nej, du skal ikke begynde at drikke. Nej, det går galt. Det bliver værre. Nej, du skal ikke. Det bliver værre. Du har fået noget i yoghurt. Ja, nej, det skal ikke. Det bliver værre. Hvad er det for det åndssvagt noget at lave sådan en chili-duel? Det var sgu da dig, der ville mig. Okay, hvad sker der i morgen? For helvede, hvor det brænder mine læber, for jeg står tykke, dejlige, lidt fyldige læber. For satan! Det brænder mine læber! Skønhedsskue går amok. Det brænder det på min tør! Det løber ned af dig, mand. Oh my god. Nej, jeg kan ikke mere. For helvede, hvor det brænder mine læber. Får jeg bare lækre store fyldige læber, der føles det bare sådan. Det føles bare sådan. Du spiser ikke engang halvdelen af din, mand. Hvordan har du det? Okay. Du skal have korn ud, og du spiser ikke halvdelen. Oh my god, du skal heller ikke røre sig i øjnene, vel? Nej, lad os finde først. Bare stop. Bare stop. Bare stop. Oh my god, my god. Hvad har vi til at neutralisere? Spis den yoghurt der. My god, det er sindssygt det her. Du spiser nærmest fingre. Nej, er jeg ikke røde læber nu? Nej.
Lidt. Så Filmer du stadig? Viser du mig en film mere? Cut.